Velkommen til vloggen. Velkommen til... Det er hvad der sker, når man bare fucker op. Prøv igen. Jeg fucker op igen. Kan vi den her inden det her? Prøv lige igen. Jeg skal nok rigtig godt. Den står der for lang tid. Okay. Iskold take. Classic. Turbo. 1000 milliarder gange bedre, end hvad det der grøn pis er. Insane. Insanely cold take, fordi der er ikke nogen debate her. Der er ikke noget debate her. Det er ligesom at debate med et barn. Det kan du ikke, fordi man er ikke lige så klog. You know? Så classic for the win. Det ved I allerede godt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er behov for at sige det. Bare fordi der er nogen, der har misforstået det, eller er lidt forvirret. Og det er helt okay at være forvirret en gang imellem, så længe man lærer sin fejl, og forstår, at man skal drikke classic i stedet for grøn. Det er crazy. Det er egentlig crazy at tænke på, at det er det samme firma, men der er stadig krigen. Det er ret... Altså grøn og classic, det er jo begge to turbo. Og folk de sidder og halssukker hinanden, som om det er Brøndby og FCK. Det er faktisk lidt morsomt. Men det betyder altså stadig classic er bedre. Det, don't get it twisted.
7 minutters lang video. Hvem har lyst til at lave et ønske med mig? Okay. Hvem har lyst til at lave et ønske? Du starter. Tag fat, sagde jeg. Nå, det var da sødt. Hvis du ikke engang kan tage fat i den, så kan du jo ikke få noget opfyldt. Det var da pisse ærgerligt. Bare tage fat i den, mand. Okay, jeg keder mig. Søndag kl. 20.12. Og jeg har allerede lavet alt det, jeg skulle i weekenden. Og så er der mandag morgen på arbejde, mand. Jeg ved, hvor mange mennesker, der vil have... Det er nok alle, der vil have haft et anderledes liv, end hvad de lever. Nok de fleste i hvert fald. Det lyder måske lidt fjollet at sige, fordi sådan er det lidt dørre, men sådan... Ja, det er noget. Det er sjovt at tænke på, det er lige meget hvad du opnår i dit liv. Du finder kun lykke med andre mennesker og have forhold og venskab og alt muligt med andre mennesker. Det er det eneste, der giver dig glæde og lykke i livet. Medmindre du er psykopat selvfølgelig, og ikke kan have empati, så er det måske lidt GG. Men for de fleste, du kan gøre lige hvad det passer dig egentlig. Du kan opnå alle de der ting der. Men i sidste ende, at sidde med sin familie, at sidde med sit kæledyr, at sidde med en gruppe venner, sin kæreste, bare virkelig være i momentet, det slår alt. Det slår alt hvad penge kan give dig. Det slår alt hvad du kan få. Jeg tror en anden tæt følelse, en anden følelse, der kan sammenligne det, er at skabe noget. Når du laver noget. For eksempel, du bygger et skur. Det behøver ikke være noget sindssygt. Det kan også bare være at bygge sådan en lille slangebøsse. Tegne en tegning. Eller det kan også være sindssyge ting som at tegne male et maleri. Lave en sang. Starte et eller andet. At skabe. Jeg tror, at de ting, i hvert fald fra min livsoplevelse, så er skabe og relation med andre mennesker, det har været det eneste, der ligesom giver glæde, og det har jeg også lagt mærke til på andre. Der er ikke noget bedre end det, af hvad jeg kan tænke mig frem til. Det kan godt være, der er en her, der i verden, måske mange, der kan modsige alt det, jeg siger lige nu. Der kan finde mange bedre ting, men det gør ikke det, jeg siger, mindre rigtigt for mig selv. Det er de ting, jeg er glad med. Og jeg tror altså også, der er rigtig mange, der kan relatere til det, jeg siger. Så jeg tror ikke, det er fordi, jeg er helt alene i det. Jo, du kan få alle de biler, du har lyst, og du kan drikke alle de bajer og stikke dig selv med alle de kanyler, som du har lyst, og bolle alle de kvinder. Hvad så? Er mit body count er gået op på 80? Ej, hvor er du sej, mand. Eller så, har du set min nye guldord, mand? Det er fra Dior, eller noget pisse lort. Mit designertøj, gæt hvor meget det kostede. Mere end din børneopsparing. Var sådan, ja,
Men den glæde er kort. Den har du ikke så længe. Selvfølgelig er det ikke for alle. Det er kort. Der er nogen, der rent faktisk nyder det her. Det er jo helt fair. Men for mig selv og for rigtig mange andre, så den glæde er kort. Den varer ikke længe. Men den glæde, der er i at have lavet noget, eller have delt noget med nogen, den vinder 9 gange ud af 10. Jeg har lyst til at sige 10 ud af 10, men der må være et eller andet. Der må jo være et eller andet. Måske døden. Det kunne godt være. In the fields the bodies burning, ashes turning. Er det her ikke Loke Svampbob? Ej, hvor lyder det forfærdeligt. Ej, hvor lyder det bare forfærdeligt. For helvede, mand. For helvede. Pokker så, jeg ved ikke engang, hvad jeg vil spille, men jeg er helt bumpet i hjernen. Jeg tror, man kan spille det på. Flot sang. Godt brølet. Nogen, der har spillet Trackmania? Eller Sly Cooper. Nej, lidt. Hvordan var det? Det var...
Fuck, det var så kedeligt, det der. Holy shit. Jeg kan ikke engang huske noget. Jo, det her. Det er ret fedt. Åh, shit. Jeg skal... Sindssygt meget holy. Holy. Bloody. No, you bloody. Bloody. Wah. Så fucker den op. Sygt irriterende. Root notes er så slet kedeligt. Men mindre man spiller med folk, så er root notes fucking sjove. Men alene er root notes sygt kedeligt, altså.
og så fortsæt repeat. Jeg har rent faktisk begyndt at glemme det, jeg selv har lavet. Den har jeg jo selv lavet. Det føler jeg lidt tough, I guess. Den her også. Ej, jeg kom nok med en ekstra tone, og der ikke skulle have noget. Nå, jeg har ikke så meget at snakke om. Jeg tror, jeg har sagt det, jeg vil sige. Nå jo, måske det sidste. Hvis man er så stinkende rig, at man af en eller anden grund når op på 1 milliard kroner eller dollars, så kan du stadigvæk tage 90% af din værdi væk og stadig leve et luksusliv, som kun 1% af verden kan opnå. 2 ud af 3 mennesker, de er fattige. Så kun 1 ud af 3 mennesker i hele verden har det godt. Og hvordan vil vi have det så meget bedre, hvis vi fucking fjerner kapitalisme? Fordi det ødelægger, det er en cancer, der er fuck sygdom. Det er ligesom kommunisme, bare modsat. Det sammenligningen går med, at det er en fed idé på papir. Det er sådan en sød lille idé, Victor fik i skolegården. Hvor vil det være fedt, hvis alle mennesker, de bare delte med hinanden, og der var ikke nogen grund til, at der var nogen, der fik mere end andre. Hvor er det en sød idé, Victor fik. Prøv at sige, der Elliot, han er sgu da en ordentlig mand. Han har kommet med en idé, at man skal arbejde hårdt selv for alting. Og der er frit slag med det hele. Jamen, det er jo sgu da en god idé, Elliot. Det var da mega godt. Det kan motivere nogle folk til at arbejde lidt bedre, og så kan man hjælpe hinanden. Nej, ups. Nu er det blevet til sådan et spil Monopoly, hvor man kommer ind sent i spillet, og alle dem, der sidder i toppen, har været der i rigtig lang tid. Når de får børn, så kommer børnene bare i deres position. Og så holder de bare rigdom ind i den her cirkel. Så der er ikke nogen, der kommer til at være rigere end dem. Ups. Kommunisme, og folk begynder bare at være dogne, fordi de finder ud af, at de ikke behøver arbejde, og der kommer også en diktator på, som går imod, hvad kommunisme er. Den kunne vi altså ikke lige at se komme. Se, gode idéer på papir, bare sådan forfærdelige praksis, kind of shit. Så, ja. Vi lever et virkelig skødt liv, seriøst. Der er for mange mennesker, der tænker på dem selv, og ikke nok på andre. Der er simpelthen for mange, der putter mig først. Og det skal man jo også. Det er også det, man får at vide, når et fly styrter, blandt andet. Så du skal først tage din egen maske, oxygenmaske på, for at du hjælper det vedkommende ved siden af dig. Men så er der bare lige det, at de fleste folk nu om dagen, de tager først masken på, selvfølgelig, og så tager de andres bagefter, i stedet for at hjælpe dem. Og det er så lidt komisk, fordi sådan, det tror jeg også, jeg snakkede om før måske, at du, du finder jo kun glæde med andre mennesker, forbindelse med andre mennesker. Men når du lukker dig af fuldstændig fra at være et menneske,
Og det gør det er de fleste rige. Altså, når du når milliardær-statusen, så er du et svin. Altså, du bliver ikke så rig uden at være et svin. Det kan du ikke. Det er umuligt. Der har været gange i dit liv, hvor du har været et modbydeligt menneske. For du når ikke derop til, uden at svindle dig derop, eller træde folk ned, eller gøre et eller andet, der ikke er godt. For at nå den rigdom. Jeg vil rigtig gerne have nogen, der giver mig et eksempel på nogen, som har nået den status, og som reelt er et godt menneske, og ikke bare siger, de er et godt menneske. Alle kan sige, de er et godt menneske, men det tager fandme noget at være det. Altså, det tager en god omgang empati, og det er der rigtig mange, der ikke har lært i en ung alder, at give ordentlig empati, så det er bare... Altså, nu skal der jo altid være et problem. Det vil jo ikke... Det er bare sådan livet er. Men jeg sværger, hvis alle behandlede hinanden, som de selv ville blive behandlet, og hvis alle lærte at acceptere og elske, i stedet for at være bange og frygte og hade, så vil vi have det rigtig godt. Vi vil have world peace, og det ved jeg godt, det lyder måske lidt obvious, hvis alle var glade. Men sådan, det er egentlig bare med at se ind i dig selv. Og prøv at vælge at kigge på verden i et andet perspektiv. Fordi de fleste mennesker, de har nogle negative briller på. Og hvis man vælger at se verden som intet andet end grum og kedelig og forfærdelig, så selvfølgelig er verden forfærdelig, hvis du kun kigger med de der negative briller. Men hvis du tager nogle sjove briller på, nogle positive briller, og du vælger at se verden som fantastisk, smuk, vidunderlig og alle de her ting her, så er livet meget bedre. Så hvis man også bare prøver at gøre det, i stedet for at man skal se verden så negativt, så vil vi også have det pissegodt. Du vælger din egen realitet, du vælger dit eget liv, du vælger hvordan du ser på tingene. Så hvis du har lyst til at leve et lorteliv, så bliv ved med at tænke på lortetanker. Bliv ved med at have de der tanker i dit hoved, der er forfærdelige og ikke er sunde for dig overhovedet. Så bliv ved med det, hvis du har lyst til at have et lorteliv. Men hvis du har lyst til at have et godt liv, så få nogle gode fucking tanker. Begynd at tænke noget godt. Begynd at udforske. Begynd at gøre nogle ting, der gør dig glad. Og lad være med at se verden så sort. Det er rent faktisk så simpelt. It's so simple. No. Peace out. Den kan godt være lidt højere.